God aften. Jeg hedder Britta Vinding, og velkommen til radiokanalen DR P4. I aften vil vi debattere forskellige henvendelser om, hvorvidt de erhvervsdrivende markedsføringsskik er i overensstemmelse med loven. Her i studiet sidder vi med Erna, som er ejer af Alt for Kvinder. Hej Britta. Tak fordi vi er med i studiet her til aften. Jeg driver som sagt en butik, og min omsætning er ved at stagnere, og jeg har fået nogle idéer til, hvordan jeg kan øge min omsætning igen. Jeg er bare lidt i tvivl, om det er rent juridisk okay, så derfor så håber jeg, at I kan hjælpe mig. Mit første spørgsmål er, at jeg har købt en stribede bukser, som jeg har sat til 299 kroner per par. Det var et fejlkøb, det må jeg gerne indrømme. Det stribede slet ikke er inde i år. Men jeg tænkte, at hvis jeg nu lavede et prisskilt, hvor der stod før 649 kroner, nu 249 kroner per styk, maks 2 styk per kunde, så vil salget måske øges. Må jeg gerne det? Jeg vil give ordet videre til Linnea, som i aften er en af vores 3 specialister inden for markedsføringsloven. Hej Erna. Ja, for at svare på dit første spørgsmål, så svarer nej, det må du ikke. Du vil reklamere med følgende, som du selv siger, før 649 kroner, nu 249 kroner per styk, maks 2 stykker per kunde. Og da de oprindeligt kostede 299, så kan du så ikke sige det. Og ifølge sandhedsprincippet ved informationer paragraf 3 stykke 3, må du ikke anvende urigtige eller vildledende angivelser eller undlade væsentlige informationer, som netop er det, du gør ved at fortælle forbrugerne, at bukserne rigtig kostede 649, når de i virkeligheden kostede 299. Det er vigtigt at føre god og troværdig markedsføring, da det er det, du kommer længst ned. Tak for svaret. Mit næste spørgsmål er, at jeg også gerne vil have tømt mit lager for trusser. Og jeg har overvejet at indtrykke en annonce i Ugeavisen, hvor der står ugens tilbud, trusser i ren bomuld, 2 par 45 kroner, verdens bedste kvalitet. Må jeg gerne det? Dette spørgsmål vil vores anden specialist Camilla gerne besvare. Hej Erna. For at besvare dit andet spørgsmål, så vil det ikke være juridisk korrekt, at du igen vil vildlede forbrugeren. Udover det, så vil du også komme i kontrovers med paragraf 9 stykke 1, salgsfremmede foranstaltninger, da en erhvervsdrivende er forpligtet til at salgsfremmede foranstaltninger markedsføres således overfor forbrugeren, at tilbudsbetingelserne er klare, tydelige, let tilgængelige, og at værdien af eventuelle tillægsydelser klart er oplyst. Det er det ikke, da I dette tilfælde ikke kan bevise jeres udsagn. Ligeledes så kommer du igen på kontrovers med paragraf 3 stykke 3, da du vildleder forbrugeren og anvender urigtige oplysninger. Okay, super. Men mit sidste spørgsmål er så, at jeg gerne vil høre, om jeg må sende e-mails ud til alle de kunder, jeg kan opdrive en mailadresse på. Jeg vil nemlig gerne sælge min læderjakke ved at maile. Eksklusivt tilbud, kun til udvalgte kunder. Køb en smart fransk læderjakke til kun 3.500 kroner. Dette spørgsmål vil vores sidste specialist Christina gerne besvare. Ja, da du har tænkt dig at opdrive e-mailadresser på alle, du kan komme til, og så i din e-mail skriver til kunderne, at det kun er til en speciel udvalgt gruppe, er du dermed utroværdig, urigtig og vildledende. Da du forsøger at skabe en værdi for kunderne, da du fortæller, at de er med i en udvalgt speciel gruppe til at modtage dette tilbud, og dermed kan fremme deres købelyst. Markedsføringsloven har i paragraf 6 regler om forbud mod uanmodet markedsføring ved brug af fjernkommunikationsmidler. Og ifølge paragraf 6 stykke 1 må du ikke udsende tilbud på e-mail, medmindre du får deres samtykke til at gøre dette. Ved opdrivning af deres e-mail, så frem du har deres samtykke, må du gerne sende denne e-mail ud. Dog må du ikke fortælle forbrugeren, at det kun er til en udvalgt gruppe, da dette strider imod paragraf 3 stykke 3 om at vildlede forbrugeren og øge deres købelyst, og dermed strider det imod paragraf 1 stykke 2. Markedsføring, der angår forbrugerens økonomiske interesser, må ikke være egnet til mærkbart og forvride forbrugerens økonomiske adfærd. Jeg håber, du fik svar på dine spørgsmål, og det også hjælp nogle af vores lyttere med deres eventuelle spørgsmål og tvivl. Vi siger tak for i aften, tak til Erna og tak til vores 3 specialister. Vi ses næste fredag på DR P4.